Jeg er i gang med ruffle socks fra Petit Knit. Jeg har strikket min flæse, og så har jeg strikket glatstrik i det antal omgange, jeg skulle ifølge opskriften. Og nu skal jeg så til at strikke den her flæse sammen med mit arbejde herop. Og jeg strikker på Magic Loop. Jeg har min omgangsstart her. Og til at strikke det her sammen, der har jeg allieret mig med en rundpind. Den her er lige en halv nummer mindre end det, jeg strikker på. Det gør ikke noget, det var lige hvad jeg havde. Det er bare rigtig godt, at den ikke er større end den pind, du har strikket på. Og så har jeg allieret mig med en markør, for lige at gøre mit liv lidt nemmere. Når vi skal se os samle op i de her vrangmaskebuer, så er det rigtig vigtigt, at den første vrangmaskebue, vi samler op, den er i den rigtige række, altså i den række, hvor den næste maske, vi skal strikke, altså den her, er. Og så er det rigtig vigtigt, at vi bliver i den samme omgang. Så om du lige rammer 4. eller 5. omgang, betyder ikke så meget. Det er bare rigtig vigtigt, at du bliver i den samme. Og jeg synes faktisk, det er nemmest at få et overblik her fra retsiden af, hvor vi skal starte henne. Så jeg kigger hernede, hvor jeg har slået op, hvor jeg har min opslagstråd. Og så finder jeg lige noget at pege med. Og den her opslagstråd, den sidder ud for den sidste maske på omgangen. Så den første maske på omgangen, det er altså herover. Og så kigger jeg lige lidt på, hvad jeg har lavet. Jeg har lige strikket 2 drejeret sammen med denne her maske. Og så tæller jeg 4 masker op, så jeg siger 1, 2, 3, 4. Så det er altså i denne her omgang, jeg gerne vil samle op, og jeg tjekker lige, at rækken passer. Kigger, følger den op her og ser, at den passer med den første maske her på omgangen herop også. Så sætter jeg lige en markør i den her maske. Sådan der. Og så skal jeg til at samle op i mine vrangmaskebuer. Og det skal jeg jo gøre på vrangsiden, og for igen gøre det nemt for mig selv, så vender jeg lige sokken ud af. Sådan her. Og jeg vikler lige mig selv ud her. Og hvis vi lige skal kigge lidt på de her vrangmaskebuer, så kan I se, at det er ligesom om, der er en bue, der vender opad, og en, der vender nedad, en, der vender opad, en, der vender nedad. Og det er altså dem, der vender nedad, vi skal have fat i, fordi I kan ligesom forestille jer, I kan næsten se her, at der sidder en retmaske, eller sådan en på retsiden her, som ender nede i sådan en her, der vender nedad. Og når vi skal følge sådan en række, så er det dem, der vender nedad her, ved siden af hinanden her. Så nu skal vi finde den første her, ud fra vores markør. Så jeg finder lige min markør her. Og så popper jeg den lige sådan lidt ud her, så jeg kan se den. Der kommer lige lidt en pind i vejen, det må jeg undskylde. Og den sidder jo så rundt om den maske, der slutter nede i denne her vrangbue. Sætter lige pinden i denne her. Så nu skal jeg have fat i den række vrangbuer, altså dem, der vender nedad, der sidder ud for den række. Så lige fat i den igen her, og jeg tager den oppefra, og så kan I se rækken af vrangbuer her, der vender nedad. Og så skal jeg samle hver anden op, så jeg samler altså ikke den her op ved siden af, men nummer 2, og jeg tager den oppefra, sådan der. Og så følger jeg bare hen her, der sidder en der, den samler jeg ikke op, men den næste. Og det gør jeg altså bare hele vejen rundt. Og nu siger jeg bare, ikke? Men altså, jeg er rigtig spændt på, om I kan se, hvad jeg laver, når jeg sidder her på sådan noget småtteri her. Når du så når hen her ved dit pindskifte, og det begynder at blive sådan lidt stramt, så laver jeg selvfølgelig bare et loop. Men jeg lader lige 1 eller 2 masker sidde på min pind, fordi så er det altså lidt nemmere at overskue, sådan så jeg bliver i den samme omgang. Så jeg lader 1 maske sidde på pinden, og hvis man tænker, jeg kan ikke se noget, så gør lige sådan her, fordi så vender buen rigtigt. Og så kan du se, at du er i denne her omgang, og jeg skal samle den bue herover op nu. Så jeg går ind i denne her, og fortsætter med at samle hver anden bue op her.
Nu er jeg færdig med at samle masker op her, og jeg har selvfølgelig lige talt dem og sikret mig, at jeg har samlet det halve antal op af det antal, jeg har på pinden. Og så kan det være, at du lige er typen, der tjekker, om du er blevet i samme omgang her, og så vil du kigge på det og sige, nej, jeg er røget en omgang ned. Men det er du altså ikke, fordi når vi strikker i spiral, så vil vi automatisk ende en omgang længere nede heromme ved omgangens start, så det skal se sådan her ud. Inden du fortsætter, så skal du lige sørge for, at dine masker er rigtig fordelt, så du har selvfølgelig sørget for, at du har fordelt dine masker hernede og har lige mange masker på hver pind. Herop, der vil vi have et ulige antal, og der skal vi have en maske mindre på den sidste pind, vi har samlet op på. Så altså heromme, hvor vi starter med at strikke, har vi en maske mere. Men nu vil jeg gå i gang med at strikke det her sammen. Jeg vil lige sige, at hvis du skal fordele dem, så gør du altså bare det, at du trækker pinden ud her, og så laver du loopet der, hvor det passer med fordelingen. Så jeg håber, det var her. Så skal jeg i gang med at strikke. Så jeg vender rundt her til min omgangsstart, og så sætter jeg de her masker, eller de her vrangbuer, jeg har samlet op ind på pinden. Jeg sætter maskerne hernede ind på pinden, og så vikler jeg lige mig selv ud her, og så bukker jeg hele det her stykke op, sådan her. Og så skal vi altså strikke en maske sammen fra vores arbejde her, med en maske her, altså en vrangbue heroppe fra. Så jeg finder lige mit garn, det har jeg her, og min pind. Den her hiver jeg lige lidt væk. Og så ligger de her to pinde her ved siden af hinanden. Og så går jeg ind i den første maske her på binden, og jeg går ind i den her vrangbue, sådan der. Og så strikker jeg ret igennem begge to. Og den første, den er lidt stram her. Sådan der. Og tager begge to af pinden. Så strikker jeg en almindelig ret her, eller bare i en maske fra den forreste pind. Sådan der. Og strikker to sammen igen, så altså ind i masken på den forreste pind, og ind i masken på den bagerste pind. Sådan der. En ret. Og to masker sammen her. Og sådan fortsætter jeg hele vejen rundt. Nu er jeg nået hele vejen rundt her. Det hele er strikket sammen. Og jeg har jo så retsiden, altså min flæse her, inde i mit arbejde. Så derfor så vender jeg lige sådan her. Og bruger teknikken German Short Rows. Så tager jeg en maske løst af. Hvis du ikke kender teknikken, så har jeg masser af videoer på den. Trækker den stramt bagover, og så begynder jeg altså at strikke ret herfra. Og vi kan se, hvis jeg lige popper ud en gang her, popper lige det her rundt, så passer det med, at vi nu strikker ret på det, der bliver retsiden af vores strømpe.